Velkommen til det her fantastisk smukke sted, som oser af kultur, og det passer jo helt vildt godt, synes jeg, personligt, til sådan en konference om kultur og identitet, at være i sådan nogle fantastiske rammer, som vi er i her. Så rigtig hjertelig velkommen. Og allerførst rigtig hjertelig velkommen til jer, politikere, forvaltningschefer, biblioteksfolk, konsulenter og alle andre. Vi er rigtig glade for, at I kom og er kommet. Også selvom vi ved godt, at nogle af jer har en lille smule travlt med, at der er noget med et valg her i overmorgen. Hvert andet år så er det jo sådan, at Danmarks Biblioteksforening sætter fokus på aktuelle emner og spørgsmål inden for kulturen. I praksis er det Biblioteksforeningens kulturudvalg, som jeg har den store fornøjelse at være formand for, som er en meget engageret gruppe, kommunalpolitikere og fagfolk, som finder frem til, hvad det er for et emne, som konferencen skal handle om, og hvem vi vil invitere til at komme. I år var der ingen tvivl i vores hoveder, selvom vi havde mange forslag på bordet, men der var ingen tvivl på, hvad det var, vi skulle vælge at sætte fokus på dagens konference. Det skulle handle om kultur og identitet. Altså, hvilke værdier taler vi om? Hvad gør kultur ved os? Hvorfor er kunst og kultur vigtig? Hvad kan vi spille ind med hver især? Og hvordan skaber vi levende fortællinger om kultur og, identitet? Og ikke mindst, hvilken rolle har biblioteket? Sammenhængen mellem det enkelte menneskes og det enkelte samfunds identitet beror i høj grad på kulturen, og de lader mig kalde det store og overordnede værdier, som vi som samfund bygger på og hver især har. Spørgsmålet er så blot at få set på værdierne og på kunstens betydning, og på hvordan, sætter vi begge dele i spil lokalt, i udviklingen af vores kommuner, i de lokale kulturaktiviteter og i vores lokale diskussioner om, hvordan vi skaber de bedste mulige rammer for både børns, unges og voksnes personlige udvikling, oplevelser af kunst og adgang til kulturtilbud i det hele taget. Det vil dagens bidrag på mange måder byde ind på, og vi har valgt dem, fordi de alle sammen har noget ved hjertet. At vores emne kultur og identitet er hot, det kan vi jo se blandt andet fra avisdebat og indslag. Det synes vi har vist sig tydeligt de sidste par uger. Og vi bevæger os i dag fra den overordnede diskussion af værdier ved vores åbningstale, forfatteren og forskeren Henrik Jensen, ud i forskellige hjørner af emnet. I formiddag har vi først en runde om kultur og identitet i en byplanmæssig sammenhæng med arkitekt Anne-Katrine Hornemann, som vil indvie os i udviklingen af Roskildes nye kvarter Musikon. Derefter har vi bedt forsker ved det informationsvidenskabelige akademi, Dorte Scott Hansen, introducere os til biblioteket som arena for inspiration og personlig udvikling på baggrund af den model for bibliotekets rolle i videnssamfundet, som hun sammen med nogle kolleger har udviklet til den store vigtige rapport om samme emne fra Kulturministeriet, som kom i 2009. Eftermiddagens program tager så fat på kunsten og hvad det gør ved os. Vi har inviteret teater- og balletanmeldere med meget mere. Anne Middelboe Christensen til at fortælle os, hvorfor er for eksempel teater og ballet væsentlige elementer i et menneskes liv. Og Lars Roman Engel ser på den samme sag bare fra en helt anden måde, nemlig ud fra sit arbejde lokalt i Helsingør, hvor han er chef for vores enestående hammerscene. Her håber vi, at I også vil byde ind fra salen med spørgsmål og kommentarer, så vi får hørt mere om, hvad der sker andre steder. Vi slutter dagen med to fantastiske indslag. Først er det Conny Jørgensen, projektleder for Real Musikcaféen i Aarhus, introducerer projektet Real, og percussionisten Simona Abdalla, som bagefter giver jer en helt særlig musikoplevelse. Og hende hørte jeg altså for mindre end 2 uger siden, at der er noget at glæde jer til, det kan jeg godt love. Og endelig så slutter vi dagen af med en personlig fortælling. Rektor for Designskolen i Kolding og tidligere kulturminister Elisabeth Gerner har lovet at dele sin fortælling om biblioteket med os. Før vi skilles, og nogle af os skal ud på en lille Carlsberg-rundtur, så vil Michelle Sten Hansen, som er direktør i Danmarks Biblioteksforening, kort samle op på, hvad han har fået ud af dagen. Det håber jeg så, at det måske kan være sådan lidt fælles, hvad vi alle sammen har fået ud af dagen. Men i hvert fald give bud på, hvad DB som biblioteksforening kan og vil bruge de rigtig mange input til.